hos i lump og i magasin. Eller når fonden spækkerne han, der står til mors kæng. Som han vil sælge til røverpris, men som er for lille, men som bliver en drøm, når blot den bliver sit om. Så er der ingen, der nupper Tjansen, og det kan tro, det er fru Hansen. Mor skal nok få pølsen. Blot jeg kan få fason på hatten, sætter jeg gerne hele natten glad og vel på nøje men. Når der skal synes et bukse spænde, eller en lap i Hansens ende, og en knap i lille tegn. Hvem er det så, der nupper Tjansen? Så det måske, det er fru Hansen. Det er ikke tro, det er ikke tro, nej. Hansen, min mand, han er socialist. Eber han stiger, stiger. Og han bliver ved til en skønne dag. Han statsminister bliver. Og når kong Christian på malien vores siger til ham med et land, hør, vi må sgu have besat Gustav Unings plads. Så er der en, der nupper Tjansen, og det kan tro, det er fru Hansen. Efter tablet danser jeg. Og min gemal en vals af hovedvalg, ligesom Gustav Ring gør med tovalg. Men hvis kongen siger til mig, fruen kan få en plads som kæremand med den franske chassadere og den spanske nordmand. Hvem er det så, der nødt for Tjansen? Så det måske det er fru Hansen. Mellingesrum, Mellingesrum, nej. En ualmindelig fin idé sad jeg og grundede på, at da jeg forlede på galleriet flagre musen så. Når boede de lysen til næste år til Otto Jacobsen tager, og de så ingen prins og lopski har. Så er der en, der nupper Tjansen, og det kan tro, det er fru Hansen. Og hvis Adam bliver mig, så kunne jeg jo altså også lige nu med den raske kammerpige den op på lamp, hvor det er så sjovt. Men hvis de spørger, om jeg vil være selveste Christian den fjerde, næste år jeg lover.